Jamen, det er heller ikke noget særligt. Nej, gør jeg en skam med? Ja. TV-tårn. Det er rød indkast. Det er ved, Mathias. Vi skal lige i gang igen. Rasmus, tilbyder dig. Lidt længere ned mod ham. Lidt længere ned mod ham. Så er snart, Smil, afsted! Rasmus med. Godt nok, drenge. Afsted. Afsted. Kom nu, Oliver. Derovre. Hold da afgang, Mathias. Så er det hjemme af. Kom op og hjælp ham. Fortsæt, Mathias, fortsæt. Vi vil. Rasmus. Rasmus, du står og kigger! Hvordan, Patrick? Ej, Godt, Mathias. Godt set, Patrick. kig nu på ham, Mathias, inden du skyder. Ej, kom nu! Hvad står der? Det var mig. Har du kan være inde? Pas på bagved, Anders. Rasmus, hjælper ham, hjælper ham, hjælper ham. Pas på bagved dig. Den har vi. Nikolaj, pas på ham herovre. Pas på bagved dig. Videre, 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 videre. Kom hjem, Rasmus, hjem. Ej, Mathias, kom nu! Godt, Oliver. Vi vil. Rasmus, op på linjen her. Kom nu, Mathias, ikke? Rasmus, nu skal du komme lidt i gang. Der skal meget mere tænding på, Rasmus. Rasmus, træk dig fri. Træk dig fri, Mathias. Kom nu. Godt, Patrick. Godt kæmpet. Kom mand hver. Hurtigt, dæk op, Rasmus. Kom mand, Mathias. Satan, hvor I sover. Han gjorde det bare i hurtigt, ham der tiger. Kom med. Hey, det er løg, ven. Nej. Det lover dig for. Jeg dømmer det, jeg siger. Godt markeret, så jeg kan se det. Han havde foden på. Kom nu. Han nåede lige at få foden på. Jeg beder dig bare, om du ikke godt vil vise, hvem vej det er. Jeg sagde Røding. Jeg dømmer det, jeg ser. Det lover dig. Han sagde det også. Nej, men du. Så luk ørerne op. Godt, Rasmus. Dæk op. Rasmus, du napper den.
flot indkast. En mand Det er hver. Rasmus, gør. Fuld gas med Rasmus. SB. Fremad, Mathias. Fat i den! En gang mere, så kommer du hjem uden aften. Pas på med, Mathias. Godt, Michael! En mand mere. Dæk en blå! Rasmus, du skal fremad, og så byt med Patrick. Patrick, kom ind og dækker Patrick. Godt, Mathias. Pas på deroppe af, Kom hurtigt, Rasmus. Godt klar. Rasmus, længere herover. Længere herover. Kom igen, Luca. Det er godt, drenge. Super godt dækket op der. Pas nu på! Slip lige, drenge, slip den bolden. Det er godt, Jørgen. Det er godt kæmpet, ikke også? Det er Simon, det er dig, der presser forrest, ikke også? Og Bjørn og Nikolaj holder midt på. Michael, kom nu, Michael! Så er det afgang, Rasmus. Fat i den. Kom, Luca. Ja, det er godt, Luca! Nydelig! Godt, drenge. Så er vi klar igen. Det er flot spil, drenge. Flot. Det er Ja, hvor er det klasse, drenge. rigtig godt. Godt spillet, drenge. Spiller man med en træner? Spiller man med en ekstra? Nydeligt, drenge, det der. Bliv ved. Klar igen. Presse, presse. Ah, kom igen, Luca. Udmærket. Ja, Steven, det var det, de lige havde haft det med det flotte mål. Jeg har set længe, det lige er her. Så sagde noget godt spil om. Den får 100.000 hits på YouTube i løbet af en uge. Simon, det er dig deroppe! Simon! Ja, Mik! Ja, og Emil, vend tilbage, der er du med her. Ja, så finder vi ud af det. Man tager sig over. Ja, det er bare lige her.
er Rødinge. Bjørn. Det var fordi, det var lavet til japan. Det var, hvad var det for en? Yashiki. Det var fordi, Yashiki, Kom nu, Bjørn! Kom Simon, det er dig! Rejs dig, Simon! Patrick er derovre. Nydelig. Flot, drenge. Godt, Rasmus. Klasse. Klar, drenge. Vend om. Oliver over. Ja, Rødinge. Nej, jeg tror kun det er 10 minutter. Jeg mener kun det er 10. Når det er 5 mands. Eller 7 må det måske kun. Det kan godt være. Hvorfor det? Jamen, det kommer heller ikke lige. Kom nu! Igen, Lukas. Dække, Lukas. Godt, Bjørn. Ja, Rødinge. Vend om, Jeppe. Vend om. Og så Bjørn. Det er dig, Bjørn. Kig bolden. Op igen, Jeppe. Så er det Kom igen. Kom igen, Jeppe. Flot, Inge. Kom Mathias og Lukas. Efter ham lige. Kom nu. Godt spillet, Lukas. Udmærket, drenge. Få Jeppe søge ud i siden. Ja, du har den selv, Oliver. Flyt det frem igen, Mathias. Der er der fort. Det er også Simon. For satan, dommer, du fylder kraftigt med hele skærmen konstant. Ja, Rødinge. Okay, bare send op i hænder, Rasmus. Du gerne tage på. Så var der en kiks her, men jeg ved gerne, du skulle 5-4. Og nu er det blevet bagud 3-0. Så kom jeg op vandt 5-3. Så er det vi. Godt, Mathias. Godt, Mathias. Pas på, Michael. Ej, det er synd, Mathias. Kom igen, Mathias. Godt spillet, drenge, det der. Presset! Presset! Godt, Simon!